Så skal vi til Vatikanet og et helt usædvanligt topmøde i den katolske kirke. 150 præster, kardinaler, biskopper og ærkebiskopper deltager, og emnet er sexovergreb. Overgreb, som kirkens mænd enten har begået eller holdt hånden over gennem årtier. Det fire dage lange møde begyndte med salmesang, inden pave Frans officielt åbnede topmødet. Grava sul nostro incontro il peso della responsabilità pastorale ed ecclesiale che ci obbliga a discutere insieme in maniera sinodale, sincera e approfondita su come affrontare questo male che affligge la Chiesa e l'umanità. Og hvordan håndterer man så den store tillidskrise, som den katolske kirke står i? Ja, rent praktisk så har de katolske ledere sat fire dage af, og hvis vi kigger i programmet eksempelvis for i dag, så kan man se, at den begynder med en åbningsbøn. Bagefter så bliver der for lukkede døre vist videoberetninger med tidligere misbrugsoffer, der fortæller om deres oplevelser, inden paven så byder velkommen. Så er der oplæg ved Manilas ærkebiskop, inklusiv spørgsmål fra salen, og det er efterfulgt af oplæg fra Maltas ærkebiskop. Og begge skal de tale om kirkens ansvar. Efter en kaffepause stod den så på lidt over en times gruppearbejde, inden der var opsamling. Og nogenlunde sådan fortsatte det også om eftermiddagen, inden dagen sluttede et stykke over klokken 7 med endnu en bøn og en sidste opsamling. Altså et helt konkret program, der skal håndtere et nærmest uoverskueligt problem. Buongiorno. Og her sidder de så, paven og de 190 andre kirkelige deltagere, og skal tilfredsstille offrenes krav om forandring af kirken og krav om at få stillet præster til regnskab for det, de har gjort. Og noget skal der ske, sagde paven. Il santo popolo di Dio ci guarda e attende da noi non semplici e scontate condanne, ma misure concrete ed efficaci da predisporre. Uden for Peterskirken er hundrede af ofre, deres støtter mødt frem for at vise deres utilfredshed med den katolske kirkes håndtering af overgrebene. Ils vont pas pouvoir écarter deux trois évêques et il va falloir aller beaucoup beaucoup plus loin que ça pour recouvrir la confiance. Ils sont dans une situation qui est catastrophique, hein, qui est vraiment catastrophique. I was raped by a priest when I was 7. This is the moment for the church to change. It's the moment for Pope Francis to stand up and finally do something. Not to talk about it anymore, but to say, this is what we're going to do. Og på det personlige plan er der taget affære i nogle tilfælde. Den tidligere amerikanske kardinal Theodore McCarrick fik kort før topmødet frataget sit præsteskab efter oplysninger om, at han har misbrugt to drenge. He was removed because he abused minors. And for the Pope, this is intolerable. Så når deltagerne haster ind til gruppemøderne, forventes det altså, at de kommer med forslag til, hvordan overgrebene kan undgås i fremtiden. I think it's very important, not just to give credibility to the church, which is needed, but it's also important that all the people who have been abused feel that they are important to us. And that we are at least as much the bishops of the victims as of the perpetrators. I think that must be very clear. Anna, du følger møde i Vatikanet, og vi hører om gruppearbejde med indlagte kaffepauser. Hvor stor er tilliden til, at det her firedages møde kan rykke ved noget? Der er en bred forventning om, at noget skal det nok rykke, fordi at ikke mindst her i Vatikanet og ude i resten af den katolske kirke rundt omkring i verden, ja, der er der en meget stor bevidsthed om, at det her skal ændres. Spørgsmålet er så, hvad vil man gøre konkret? Indtil nu, ja, så er der masser af hensigtserklæringer, masser af tanker om, at selv i den mest øde lille katolske kreds rundt omkring i verden, ja, der skal man vide, hvad man skal gøre, hvis mistanken om et seksuelt eller et andet overgreb opstår igen. Men præcis, hvordan det skal føres ud i livet, ja, det er altså ikke noget, der står lysende klart endnu, og det er noget, der bekymrer ofrene. Det er noget, der bekymrer kritikerne af kirken, fordi de siger, at det er udmærket med hensigtserklæringer, det er udmærket med undskyldninger, men hvad præcis er den konkrete handling? Det her er jo ikke noget, som sluttede for årtier siden. Der sker jo stadigvæk selv den dag i dag overgreb rundt omkring på kloden. Overgreb, som
ofrene bestemt ikke har fornemmelsen af, at Vatikanet tager alvorligt. Men hvordan skal kirken så genvinde folkets tillid, hvis det bliver ved hensigtserklæringerne? Ja, noget af det, som især ofrene efterspørger, det er, at man faktisk laver en rigtig undersøgelse. Altså, at man viser, vi vil gerne til bund til det her. Hvad er der egentlig sket? Hvem har gjort hvad? Og hvem forsøgte at dække over det? Og sådan en undersøgelse, som også går tilbage i tiden, og som vil vise os, hvor stor en del af isbjerget ligger der egentlig under havoverfladen. Ja, sådan en undersøgelse ser der altså ikke lige nu ud til at blive taget initiativ til på global plan.